Exam. You made it yourself? That's my colleague. Oh, my colleague made this sandwich. Yes, thank you. Thank you. Det er fordi, vi kan ikke bruge briller, når vi er ude inde i røg, fordi vi kan alligevel ikke se noget inde i bygningen. Så vi kan ikke bruge. Så hvad så dem, der kan ikke se, så skal de bruge jo kontaktlinser? Nej, det er lige meget, fordi du kan ikke se noget. Ah. Røg over det hele. Ah, okay. Så hvis vi kan se dem, der prøver. Det lukker røg. Den er helt tæt, ikke? Vi bliver vækket midt om natten, uanset hvad. Ja, det er jo det. Og i nytår, lige efter at blive rækkeri, der er vi også ude at råbe. Rigtig. Louise, nu syv gange. Jeg skal ikke.